Kunne du ikke overveje at bruge lidt mindre strøm, i stedet for at have både radio, fjernsyn og computeren tændt på samme tid? Altså, jeg vil jo gerne følge med det hele samtidig. Det er jo meget hurtigt at gøre begge dele samtidig. Jeg vil gerne være opdateret og på fjæsen, og så vil jeg også gerne se fjernsyn samtidig. Jeg skal jo også høre min musik. Ej, Amalie, gider du ikke godt skrue ned for den musik? Og sørg for nogle af alle de apparater. Du har både fjernsynet, musikken og computeren tændt. Du slukker altså for din musik. Hvad fanden laver du, mor? Fuck nu ud, jeg vil høre min musik. Er du fucked op i hovedet, eller hvad sker der? Nej, nu kan det være nok, Amalie. Jeg kan snart ikke holde ud, du taler simpelthen så grimt. Hvis du ikke snart holder op, jeg tager din mobil. Jeg tager din mobil, indtil du har lært at snakke ordentligt. Kan jeg love dig for. Mobil. Amalie! Hvor herre bevares. Undskyld, Shaggy. Ej, så min make-up er helt forkert. Er du ved at blive en klimafreak, eller hvad sker der? Ja, jeg skal jo være superstar. Det har jeg prøvet at forklare dig 1000 gange, jo. Du forstår det ikke. Jeg skal på tv. Du vil sgu stadig være en klimasvand som mit hoved. Ronny, hvor mange liter benzin bruger du om ugen på din scooter? Jeg ved det sgu ikke. Jeg tror sgu, jeg bruger omkring de måske 200 liter. Jeg bruger rigtig meget benzin. Så du kører rigtig meget på din scooter? Ja, jeg kører i scooter ud til min G-venner. Er du godt klar over, at det er rigtig naturskadeligt? What the fuck, man? Hvordan fanden skal jeg ellers komme derud? Hvad tror du, jeg købte en scooter for mig? For at sidde derhjemme og spille på den, eller hvad? Ronny, det er et svang! Ja, goddag. Mit navn er professor Grønkær. Eksempelvis kan du bruge cyklen. Cyklen er et godt alternativ til scooteren. Bussen er et godt alternativ til scooteren også. For eksempel kan du også bare skrue dit en halv time bad ned til bare 10 minutter.
Ah!